Velkommen til en dag i mit liv. Så jeg gør mig egentlig bare klar, fordi jeg skal til et jobsamtale. Og så kører jeg egentlig bare derhen. Og her der er jeg egentlig på vej hen til min søster. Så egentlig bare kommer hjem og går i bad og laver min skincare. Og fordi det er tirsdag, skal jeg selvfølgelig se Landmænd Søger Kærlighed. Og så går jeg egentlig bare i seng. Tak fordi du gad se med.